Jamen det, der egentlig fik mig til at bruge Bolink, det er, at vi har lidt et problem her i branchen, der hedder sig, at vi elsker at komme ud på vurderinger og få en ejendom til salg. Men der er rigtig mange sælgere, som faktisk går lidt i tænkeboks, og så sætter de faktisk først til salg 1 eller 2 år senere, halve år. Og det gjorde faktisk, at jeg ville finde en måde, hvorpå jeg kunne vedligeholde de kunder, så at de kom tilbage i vores forretning. Måden jeg simpelthen bruger Bolink på i min hverdag, det er faktisk ret simpelt. Det er, at systemet det gør, at når jeg er ude og vurderer ejendommen, så får jeg dem tilmeldt ude på vurderingen. Det her system, som simpelthen gør, at de kommer ind i vores database, hvor det er, at vi kan sende dem nyhedsbreve. Så jeg får simpelthen en accept til, at jeg må vedligeholde kontakten med kunderne. Og det gør faktisk, at de allerede nu, kan jeg fortælle, at efter et halvt år, så er der faktisk allerede vendt nogen retur. Det er jeg. Det har været godt lige fra start, faktisk lige fra jeg fik præsenteret det, faktisk også til jeg fik det udviklet og sparring igennem, og faktisk løbende, så har programmet også udviklet sig, så det er faktisk blevet bedre løbende. Det har ikke været en direkte svær proces, men man skal i hvert fald have en smule opmærksomhed på det. Men når det så er sagt, så vil jeg sige, at i forhold til de tanker, jeg gjorde mig, så har det været ekstremt enkelt, fordi man har fået sindssygt meget hjælp på sidelinjen. Det har faktisk ikke krævet noget af dem, fordi det er så simpelt, at man får faktisk bare et link, og på det link, der skal du udfylde 4 felter. Og når du udfylder de 4 felter, så er kunden faktisk allerede registreret, og så er du faktisk sikret dig en måde at holde kontakten til dem på. Jamen faktisk så har vi fået en del mere kontakt med de kunder, hvor vi måske ikke havde forventet kontakt. Og det har faktisk også gjort, at vi har fået nogle kunder tilbage, udelukkende alene på grund af det program. Og allerede på baggrund af det, så er det, vi jo bare fået en ejendom til salg, som det er, vi har solgt. Så allerede på meget kort tid, så er det tjent sig hjem.